Jamen lad os sige det sådan, at næste gang, så er det hele BOC, der kommer. Jeg kan i hvert fald godt prøve at sætte et eller andet op med noget sjovt en eller anden dag. Det kan godt være, at vi ikke kommer til dig, det kan godt være, at du bliver nødt til at komme til os. Så. Ja, jamen det kan jeg sagtens, det kan jeg sagtens. Altså sådan en koncert eller et eller andet. Bro, chill. Prøv at se, hvordan du har lavet helt gas. Nej, men koncert kunne godt være sjovt. Det kunne godt være noget sjovt til noget backstage eller andet. Præcis. Lad mig tænke over nogle her. Bro, chill. Din stemme lød som ham der, du streamede med. Det er du begyndte at lyde som ham. Min stemme! Du begyndte at være sådan, koncert! Jeg har en Jack's Jungle. Jeg ved ikke, om jeg skulle dodge det game. Ikke det her. Bro, okay. Skal du ikke have nogen lastet, eller hvad? Det er en roomie. Ja, min roomie er også rigtig varm i videoerne. Det er også fordi, du ved, det er meget bedre at lave videoer med folk, man sådan der ikke det er venner med, i stedet for sådan at lave en collabs med alle mulige sådan random YouTubere, som man ikke kender. Fordi sådan viben er bare helt sådan anderledes, når det er en, du kender. Kan I følge mig? Ja, jamen Hassan, han er unreal-grineren. Hassan, han er grineren. Er Hassan kurder? Ej, jeg tror, han er fra, jeg tror, det er sådan noget Iran eller sådan noget. Hvornår tager du en kendt med? Jamen, jeg siger bare, i den næste video siger jeg faktisk, hvis den her video får 10.000 likes, så laver vi Get Rapperen med Casey i panelet. Men jeg skal faktisk lige have spurgt ham ad. Jeg har slet ikke hørt ham ad endnu, om han overhovedet gider. Jeg tror faktisk, det er sådan noget, han vil være klar på. Ja, bro, du er ingenting, altså. Get fucking gapped. Ja, okay. I guess, jeg har taget scripts på. Hvis det er Casey, brug i vores andel. Hvis jeg får kue af, dræber jeg ham her, by the way. Jeg sidder og læser Valix besked! Men jo, det gjorde han, Valix. Det gjorde han. Nej, vi niger ikke så vores Caitlyn igen, ikke? Man står stadig for mig. Bliver så gap, det er helt om ved. Han har sgu da ikke oldt igen. Ej, hvor er det disrespectful, jeg skrev gapped. Hvor er det absolut disrespectful, jeg skrev gapped. Det burde ikke være legal, det der. Det burde legit ikke være legal. Tror du, Kevin Magnussen bliver i Formel 1 næste år? Ja, jeg tror, er der ikke noget med, der rygter om, at han kommer til at skifte til Red Bull? I stedet for Max Verstappen? Det var bot her. Godt lige, der lige er sådan et minut stillhed, og folk ved ikke sådan hele med troll og leje. Sådan, er han virkelig så dum? Hold op, hvad på dem der var der for mig dengang? Jeg er i ålder. Jeg er ligeglad. Jeg kunne godt bruge mit ål lige nu, nok eller jeg kunne godt bruge mit ål lige nu. Hvis man er langsom nok, så er man egentlig... Hvad i alverden er det, jeg læser i min chat her? Hvis man er langsom nok, så er man egentlig hurtig. Hvad? Jamen, hvis jeg skal rate det der take fra 1-10, så tror jeg, skulle jeg må give det minus 10. For helvede, et lorte take. Det var absolut forfærdeligt take. Men hey, ja, man skal lige i gang. Kan du følge mig? W-takes, det kommer ikke bare til alle, men det er noget, man ligesom skal opdrages og modnes til at kunne. Kan du følge mig? For eksempel W-take, mayonnaise, det er bedre end ketchup. Kan du følge mig? Alle kommer til at spamme www nu i chatten, fordi alle er enige. Kan du følge mig? Det er et godt take. Vendetto, wow, folk spammer, ew, that's crazy.
der skal ikke dressing på en pizza, bro. Man skal nyde en pizza tør, fordi så kan du vide, om den er sprød eller ej. Hvis du putter dressing på en pizza, så ødelægger du pizzaen. But you ain't ready for that conversation yet. You ain't ready for that conversation yet. Jeg vidste. Jeg vidste, at jeg ville spamme el. Fordi I er ikke modne, chat. I er ikke lige så modne som mig. Nej, lad, kom her. Hvis I sidder på en restaurant, right? En rigtig fin restaurant, vi snakker MASH eller et eller andet. Og jeg bestiller en pizza med pikantost. Kommer I så hen og spørger, kan jeg få noget fucking dressing? Lad være med at sige ja, fordi det gør I ikke. Det gør man ikke, fordi en pizza i den fineste form skal ikke have dressing. Pikantost er virkelig, virkelig godt. hvor er det cringe, det der, de står og prøver på, bro. I har gjort det i en time nu, det kommer ikke til at fungere. Du er ikke ham, bro. Så briller på mit øje. Ej. Var han tiltet? Jeg elsker det spil. Farmor her går helt crazy. Hvis mit team spiller spillet, så tror jeg faktisk, vi dræber alle her. Ja, okay. Men Jax... I guess, vi skal spille 15 minutter mere. In the lobby, yeah. Roll up i tanks up, man, spam it flex. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne jeg køre og forlæs. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg big boy, cracker shit, de andre ligner smølfer. Bitch, jeg er en